Når du skal strikke Magic Loop, så er det vigtigt, at du har en rundpind, der er mindst 80 cm lang. Den 60 er simpelthen for kort, så du skal altså have 80. Og nu prøver jeg at lige vise bare med at slå en enkelt op. Og her slår jeg op. Og jeg slår bare masker op almindeligt, bare på den ene pind. Og her slår jeg 24 masker op. Når jeg så har slået maskerne op, så kører jeg dem ud i vejeren. Så finder jeg halvdelen af maskerne. Her er det jo 12. Så bøjer jeg ligesom en vejer, tager vejeren ud i midten af mit maskeantal. Så skal jeg så i gang med at strikke rundt på den her lille omkreds, som det jo bliver med 24 masker, men på en lang rundpind. Jeg sørger for at holde mine masker vrangside mod vrangside, for at jeg har ret siden ud af. Og så skubber jeg den forreste pind ind. Og den jeg har som den bagerste pind, det er der min strikketråd sidder klar til at blive strikket. Og så hiver jeg den anden pind ud til højre, så jeg er klar til at strikke. Og hvis I ser her, så vil jeg også kunne se, at jeg har et loop her i den ene side, og jeg har et loop i den anden side. Nu går jeg klar til at strikke. Jeg har mine masker vrang mod vrang. Jeg holder strikketråden på fingeren. Og så strammer jeg ellers lige til, når jeg så lige strikker den første maske. Og så strikker jeg så over mine 12 masker her. Så har jeg strikket halvdelen af maskerne. Så vender jeg. Så skubber jeg min pind ind, den forreste pind nu, sådan så jeg er klar til at kunne strikke over på den. Holder min strikketråd, så jeg er klar til at strikke med den, og hiver den bagerste pind ud. Og det er vigtigt, at man strammer til ved det her skifte. Det duer altså ikke, at man holder dem langt fra hinanden. Så får man et mellemrum. Så det er vigtigt at tænke på, at de her to ting skal ligge oven på hinanden. Og når man strikker, så strammer man. Og det er også vigtigt, at man har strikketråden øverst. Hvis strikketråden var kørt neden om pinden, så vil man have kommet til at lave en ekstra maske. Så nu strikker jeg den anden side her med de 12 masker. Og så vender jeg igen. Nu har jeg så strikket første omgang. Og så bliver jeg så ved med at skubbe den forreste pind ind. Gør klar til at strikke. I kan godt se, hvis nu strikketråden var kommet nedenunder her, og man så tog den op, så vil man komme til at lave et opslag på pinden, og dermed komme til at lave en ekstra maske. Så det er vigtigt, at når strikketråden er klar til strik, så sidder den helt oppe af. Og så hiver jeg pinden ud.
strikker videre.